Åh, du dejlige påskedag. Jeg står her med den tårnhøje Frederik Fisker, hvor vi i dag har fået lidt spillere i den varme stol. Ja tak. Jamen, velkommen til, drenge. Massaker, hvorfor er det, du bliver kaldt for myggen herude? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, det er, fordi jeg har haft lidt dueller med Denius og Fisker, hvor de har været lidt hårde. Nej, men altså, man kan sige, af statur er Massaker jo godt bygget. Han er jo måske ikke den største, når man lige kigger på ham, men han er satan noget med eksplosiv. Han har nogle af de hurtige ryg, som en myg også har. Og så er han jo bare typen, man har lyst til at klaske ned, når han lige dribler forbi dig. Puh, han nemmeste tårer. Altså, jeg synes, der er et par stykker, der piver lidt ude i truppen, og dem tror jeg, de fleste godt ved, hvem er. Men hvis jeg skal vælge en, så er jeg ked af at sige det, men jeg bliver nødt til at sige Veller. Nu ved jeg, at vi har jo en fælles fortid, og han var kendt som klassens følsomme dreng. Så, men ja, jeg er nok enig med Emil med, at jeg vil nok vælge Veller. Stærkt efterfulgt af Oliver Havrits. Vetter er et godt bud. Vetter er et super bud. Jeppe P. kom med tårer i øjnene, da Flint han blandt andet havde været ude og ligge de her berømte chokoladepåskeæg ude i haven. Hvem fra holdet har egentlig taget dem, så de ikke kunne have deres påskeshow ude i haven? Jamen, jeg tror, det er... Det er et eller andet med André Bjerregaard, han er jo rimelig træt af EP. og det er jo så også gået ud over de her stakkels påskeæg. Så derfor så er EP jo ret ked af det. Så ja, det er jo synd for EP, men André, han kan jo nogle gange være en strid banan. Og hvem var det egentlig, der tog dem? Jamen, jeg har faktisk ikke helt fundet ud af det endnu. Mit bud der er måske også en don. Don, han har været meget efter mig, synes jeg. Men det går igen. Men André kunne også være et godt bud. Ja, det er egentlig mit eneste bud. André eller Don. Hvem er nemmest til tårer herude, drenge? Jeg ved ikke, om du har et bud. Nej. Så jeg kan også godt blive rørt en gang, men jeg tror ikke, det er mig. Der er et par spillere. Jo, jeg vil faktisk godt knytte en kommentar måske. Ja, spændende. Jeg kommer måske med lidt en lille kommentar til Mikkel Lassen i dag. Ja, det er faktisk rigtigt. Han har brændt 4 friløbere til træning i dag. Ikke fordi jeg scorer selv, men så skal lige komme en kommentar. Man må gerne score på 1 ud af 4. Ja, det synes jeg. Og der synes jeg jo bare, at der kommer et dårligt svar igen. Og jeg ved ikke, om jeg måske... Der kommer ikke noget svar igen, det er det der problemet. Der kommer tårer i øjnene. Jamen der kommer, jeg synes, jeg ser en lille tårer. Og det blæste ikke i dag. Det blæste ikke så meget i dag, så... Og drenge, Tang han var jo rasende her den anden dag, da han kom ind i omklædningsrummet, og en der havde stjålet hans påskebryg. Er det noget, I kender noget til? Jamen jeg tror, vi... Altså sådan... Det jeg har hørt, det er, at det er hun, der har været lidt efter ham. Fordi det var noget med, at de havde lidt ballade derop til jul, hvor at og noget med, at Don han skulle være under dynen hos Tang, og det fik han ikke helt lov til alligevel, og det blev altså Don simpelthen så rasende over, så han stjålede Tangs påskebryg. Han kunne have taget hans påskebryg. Jeg tror... Denius han er i hvert fald glad for øl. Ja. Ham og André. André han fik i hvert fald øl efter kampen mod Hobro. Det må man satme sige. Det er to gode bud. Denius og André Bjerregaard. Kunne det eventuelt have været Flemming Tang? Jeg ved, han var lidt rasende her den anden dag, da han kom ind i omklædningsrummet, fordi der var en, der havde stjålet hans påskebryg. Kunne det være ham, der havde været i gang i en hævnaktion? Ja, det kunne det sgu godt. Tang slår mig ikke som typen, der hævner sig. Men det kunne godt. Jeg synes, Tang dufter godt, så det kunne det godt være. Men som sagt, hvis Stone ikke rigtig har haft nogen, så er det selvfølgelig svært. Og den her, den går nok mest ud til dig, Vetter, da vi ved, at du har sendt et gækkebrev til Mardo. Mads, Vetter, hvordan vil dit egentlig lyde til Mardo? Gæk, gæk, gæk. Kan du så køre den videre? Det kan jeg simpelthen ikke.
Jeg ved ikke, gæ. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lave gækkebrev. Jeg sender den ikke. Har sendt et gækkebrev til Mardo. Hvordan skulle det så have lyttet? Hvis jeg starter med gæk. Er det ikke noget med mit navn, det står med prikker? Pas på, det ikke stikker. Og så sådan 8 stjerner, tror jeg. For Frederik. For Frederik. Søgaard, var det det, der stod? Eller har han egentlig sendt et brev hjem til Mardo? Jamen, det er Frederik, der har sendt det brev til Mardo. Så det var spot on. Det er sgu rigtigt. Utroligt, du sender det til coach, men... Ja. Sådan er det, når man har et godt forhold til sin træner. Jamen, jeg har ikke modtaget noget påske endnu, faktisk. Nå, det skal du lige have fat i ham. Ja, jeg må lige have taget en snak. Ja. Er der nogen af jer, der har stjålet Dons deodorant? Nej. Det er ikke mig, men det kan godt være, der er en, der har taget den i hvert fald. Det ved jeg ikke noget om. Ja, det er den. Og jeg tror klart, at Don han har lavet en hævn på den stjålne deodorant der, så gå igen på tank. Det er 100. Kan det så have været dig, der har taget Dons deodorant? Den har jeg aldrig set endnu, så umiddelbart nej. Det tror jeg ikke. Måske Ludvig har lidt mere på den. Jeg ved ikke, om du har set den. Nej, jeg tror, jeg vil have været her i 8 måneder nu, og jeg har heller ikke set den. Så det undrer mig ikke. Jeg tror ikke. Faktisk bare, at Elsen har været væk. Ja, jeg tror heller ikke, han ved, hvor den selv er. Nå, hvem er så truppens skrigeballon herude? Skrigeballon. Hvem råber mest op til træning? Ja. Igen, der er jo et par stykker til titlen, men min nummer et, den er der ikke nogen tvivl om, og det er vores egen Mikkel Jespersen. Han kan fandme finde ud af at råbe, men på den anden side, så vil jeg også sige, at vores slikgarn, Oliver Hauer, han bidrager også godt til titlen. Skrigeballon. Altså, vi har det er jo, der, man kan kigge på den på forskellige måder, tænker jeg. Jeg synes, vi har to gode kandidater i Havrits og Vetter. Ja. Begge to meget højt råbende, men ikke på den gode måde. De er meget hurtige til at markere sig i taklinger mod dem. Men så synes jeg måske også, der er en joker i nyankomne Lassen. Ja. Mest fordi der mangler noget stemme, synes jeg. Altså den er lidt, det er en skrigeballon, fordi der kommer ikke så meget ud. Det er mere luft, der kommer ud. Vi kan jo ikke komme uden om André. Altså hvis vi snakker skrigeballon, så må det jo være ham. Altså man skal være tonet, hvis man ikke har hørt ham på banen. Men det er også fint nok, synes jeg. Men det er fint. Altså alle har deres forskellige måder at markere sig på. Det må man sige. Jeg synes jo også bare en Hauer ved dig, det synes jeg er et godt bud. Ja. Hauer måske mest på sig selv. Ja. Meget sur. Hold kæft. Hold kæft, hvor jeg ringer. Det kommer tit. Den kommer tit. Det er han ret i. Det er han ret i. Ja. Og nu vi snakker om André. Jeppe, vi ved jo alle sammen, at du har et fantastisk forhold til André. Men hvem er egentlig storebror, og hvem er lillebror i det forhold? Jeg tror, at André han prøver at tage mig under vingen nogle gange. Og jeg ved ikke helt, om det er lykkes endnu, men han prøver, så jeg tror, han er storebror, jeg er lillebror. Men ja, det er sgu meget pingpong med ham. Han er sgu en spøjsfætter, vil jeg sige. Men det er godt til mig. Så bliver vi nok nødt til at tage en storebror på ham herude. Og hvem kunne egentlig være truppens storebror? Jamen, jeg tror, at den spiller, jeg oplever med den bedste storebror-rolle, det er jo André. Han har også taget godt om dig, som du nævnte tidligere. Men jeg synes bare, han er klar. Han er bare moden. Altså. André eller Mikkel? Nej, André, han er André. Virkelig moden. Altså. Han er en moden fyr. Han viser bare på banen, han er jo bare fremme. Altså, altid positiv. Det er bare dejligt. Det at vide, at hvis man laver en fejl, så ved man bare... ved man bare, at der kommer en kop igen. Der er altid et dejligt kompliment for André. Og nu nævner du jo som sagt Mikkel Lassen, og du er jo som sagt den ydmyge nordjyde. Ja. Er Mikkel Lassen kommet godt ind i truppen? Jamen jeg synes det, jeg har prøvet lige at tage ham lidt under vingen, nu kender jeg ham lidt derhjemme. Så jeg synes egentlig han er kommet godt ind i truppen. Han skal lige, man skal lige rette til ved ham, ja. Der for Aarhus, der kan godt komme lidt...
en spids kommentar eller to fra ham, men ja, så må vi bare lige hive ham lidt ned. Ja, jeg synes også, at nu mig, Jeppe og Mikkel kender hinanden fra vores ungdomstid, men og jeg husker ham også som en flink fyr. Og han måske kommet med et lidt andet billede her, efter han er kommet til klubben. Så vi skal lige have lidt fat i ham, men ellers er jeg sikker på, at med lidt tid, så skal han nok komme lidt bedre ind. Men ellers så tænker jeg også, at vi har en plan, så må vi sende Fisker på ham, ja, til træning. Fisker, han er god til at markere sig. Ja, så ja. Det burde ikke være noget problem. Jeg bekymrer mig ikke om det i hvert fald. Ja, Frede, vi har jo, jeg ved ikke om han blev nævnt, men Skrigeballonen ved dig, han har råbt lidt op på dig ude til træning. Han mener jo, at du er en hård hund, man slår sig på, og så når du selv har bolden, så kalder han dig jo truppens Neymar. Kan du lige kort komme omkring det, så vi endelig kan få lukket det her kapitel? Jeg vil sige, at hvis man tager hele holdet i betragtning, så synes jeg, Vetter, han skal om nogen ikke sige noget i forhold til at kaste sig. Det handler bare om det der med, som jeg også fortalte til Fisker, det der med den kloge og den mindre kloge. Og der er nok der, jeg har en tendens til at smide mig, fordi at, jeg vurderer simpelthen, at det, jeg får mest ud af den her situation, det er bare at kaste mig og få et frispark. Og hvem er så hvem er den kloge i forhold med dig og Vetter? Det vil jeg lære andre om at vurdere. En lige. Ja, fuldstændig lige. Ja, meget umuligt. Men et af to i Neymar-fald, det den del af dig. Der blev en kørt lidt forskellige op. Hvem er truppens Gøg og Gokke herude? Gøg og Gokke, så er jeg altså ude i en André Bjerregaard og en Mikkel Jespersen. Ja. Altså, Pivot 1 og 2, som de går og kalder sig selv. Ja. Altså, de elsker jo hinanden. De elsker jo hinanden, og også efter hinanden. Ja. Mest elsker hinanden. Lidt for meget nogle gange. Lidt for meget. Men det skal de jo selv ikke ro rundt med. Ja, den tror jeg ikke, jeg vil komme for langt ind på. Ja, de er lidt... De har en lidt for høj position i hierarkiet til, at jeg kan komme til at på det. Som en ung kid, som I kalder mig. Og de her trompetbukser fra 94, hvad er det egentlig for noget? Jamen, jeg tror, at Fisker, han kommer fra et miljø, hvor man gerne vil vise sig frem, og man gerne vil være anderledes. Og det må man sige, det formår han i hvert fald. Der er sådan et Victor Fischer-stil over det. Og det skal der selvfølgelig være plads til. Ja, det er jo det nye, er det ikke det, man siger? Trompetbukserne, ja. Kan vi som trup rumme Frederik Fisker? Jeg er ikke sikker på, at han er her til sommer. Med den mængde spilletid, han får i øjeblikket, og den måde, han udvikler sig på, så har jeg svært ved at se ham i Skive til sommer. Ja. Jeg har også hørt, der skulle... Altså, inde på kontoret inde ved Brandhof, ja, der skulle vist ligge en ordentlig en. Der er stort udbud efter ham. Det er der så. Ja, så. Men nu må vi se. Alt kan ske i fodbold. Ja. Men jeg tror heller ikke, han er her, hvis jeg skal knytte en kommentar. Det vil overraske mig. Ja. Det kunne sagtens være Fars Øvligt og Søften osv. Men ellers så vil vi ønske jer en rigtig god påske og frem. Vi som trup, vi giver den fucking meget gas, mand. Så kører vi.